dræbt sine forældre. Og de her sager, de har altså fået telefonen til at ringe, og det gælder blandt andet hos frivillige organisationen Veteranalliancen. Både via vores Facebook og e-mail og telefonopkald på alle tider. Siger alliancens talsmand Claus Stenberg. Også hos soldaternes fagforening HKKF's Livline ringer telefonen oftere. Og her er det Lisbeth Brixen Nielsen, der tager den. Der er flere genmeldelser, fordi der er mere fokus på det nu. Hun nævner især historien om veteranen Lars Krav, der for nylig blev sigtet for at have dræbt sine forældre. Og også Claus Stenberg mener, at den slags skal sætte skub i nogle tanker. Hvor der sidder en masse veteraner og pårørende derude og siger, det kunne være, at de skulle gøre noget, før det eventuelt ender derude. Ifølge Jyllandsposten ender de fleste opkald hos Forsvarets Veterancenter. Her har de kunne se en stigning i henvendelserne de seneste 2 år, og det forklarer lederen af deres job- og uddannelsesrådgiver Johan Nielsen sådan her. De er blevet bedre til at bede om hjælp, fordi det er blevet mere acceptabelt generelt i samfundet at bede om hjælp. Den tyrkiske ambassadør skal til en samtale, som nok ikke bliver ren hyggesnak. SF, De Konservative, Dansk Folkeparti og Liberal Alliance kræver nemlig, at ambassadøren blandt andet svarer på, hvorfor der er så mange anholdelser i landet efter det militære kupforsøg i fredags. Regeringspartiet Venstre vil dog ikke kommentere, om ambassadøren skal til en samtale, men partiets udenrigsordfører Michael Aastrup Jensen siger dog, at Tyrkiet kan glemme alt om at komme med i EU, hvis landet indfører dødsstraf igen. Så er man ikke engang et kandidatland længere, siger han. Regionerne kan ikke se noget problem i, at Novo Nordisk har doneret et diabetescenter til Region Hovedstaden til 2,8 millioner kroner. Der er ellers flere overlæger, der surmuler over, at den her centralisering den slet ikke har været til debat. Blandt andet så kritiserer de, at diabetespatienter så risikerer at skulle behandles et sted for deres sukkersyge, og så et andet sted for andre ting. Men det behøver de ikke at være nervøse for, siger Jens Stenbæk, der er næstformand for Danske Regioner. Netop omkring diabetespatienter, der er det typisk, at man ofte fejler mere end en sygdom, og vores ambition den er uændret, at vi gerne